Hej alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. I den her video skal vi snakke lidt om et emne, som går mig ret meget på. Fordi folk kan godt finde på at lave sjov med det, hvor de ikke mener noget ondt med det. Men jeg synes, det er ret hårdt, at folk laver sjov med, at man ser tyk ud, eller man har taget på, eller sådan noget. Jeg gætter på, at der er rigtig mange, der har taget på i den her tid, hvor der har været corona og alt det her. Og jeg vil bare sige, hvis du sidder derude, og du har drillet en eller anden for sjov, og de griner tilbage, så er det altså ikke sikkert, at de kan se det sjov i det. Fordi hvis jeg taler for mig selv, mine vegne, så hver gang der er nogen, der siger, har du ikke taget på? Altså pointer, at jeg har taget på. Fordi jeg har taget på, og sådan er det. Det vil jeg ikke lægge skjul på, for jeg har taget på. Så bliver jeg sgu rigtig, rigtig sådan, ja, det er coronakilo. Du ved, jeg bliver virkelig sådan låst, altså, det er ligesom, jeg føler, at jeg tager en maske på, fordi at der er nogen, der siger, at du har taget på, og jeg kan blive sjov med det, at for eksempel, jeg kan ikke passe nogen af mine bukser, kun sådan løse nogen, og det er jo ret træls, men det er rigtig, rigtig hårdt for mig at snakke om det her emne, for jeg har været overvægtig i min folkeskole, ja, der kommer lige nogle billeder ind her, hvis jeg kan finde nogen. Og det er bare rigtig, rigtig hårdt for mig, når folk laver sjov med, at jeg er blevet tyk. Fordi der er ikke nogen mennesker, der kan lide, at der er nogen, der laver sjov med vægten, eller hvis man er undervægtig. Der er ikke nogen, der kan lide, at man laver sjov med det. Så fremadrettet vil jeg godt have, at folk tænker sig om, før det er det, man siger, okay, du er taget på. Tænk på, hvis vi vendte om og sagde, at du selv var tyk. Altså, du vil ikke selv kunne lide det. Jeg laver den her video her, fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig hårdt og grænseoverskridende, at folk de ligesom bare kan, ja, gå forbi en. Det har jeg nemlig oplevet på gaden flere gange i min by. Eller, ja, tæt på den her by her, hvor de bare kiggede på mig og råbte, hold kæft, du er tyk. Og jeg er bare sådan lidt, jeg har min AirPods i ørerne, men jeg kan stadig godt høre, hvad de siger. Og det gør så ondt, når folk råber, du er godt nok tyk, du er godt nok ulækker, du er godt nok klam. Alle de her skældsord, det synes jeg virkelig, vi skal proppe op i røven. For jeg kan ikke lige at den her verden skal være sådan her, at man skal være den perfekte, tyndeste dreng, pige, voksen, ja, whatever. Jeg synes ikke, der er noget, der ser rigtigt eller forkert ud. Man er, som man er, og det er altså 100% godt nok. Så til jer derude, som driller jeres venner for sjov. Hvis dine venner synes, det er sjovt, så er det fair nok at drille dem med det, men på min synsvinkel, så skal man ikke råbe efter folk, eller sige, de er tykke eller noget, for det går mig på. Det gør rigtig, rigtig ondt på mig, selvom jeg kan finde på at sætte mig ned og grine af det, så gør det rigtig, rigtig ondt indeni. Det synes jeg bare lige, I skulle huske på, så ja, det her, det var lidt en mere personlig video, så husk like, kommentar og abonner, hvis du vil se mere til mig.